Hej og velkommen til Mobilbladet TV på YouTube. Som du sikkert har mærke til, så er Nokias nye flagskib N97 landet på redaktionen. Vi er i fuld sving med testarbejde. Ja, faktisk er vi sådan set næsten færdige med at skrive vores anmeldelse af den nye N97'er. Og med lidt held, så skulle vi meget gerne være klar med den på mobilbladet.dk inden weekenden. I det her indslag vil vi se lidt på videoplayback-funktionen på N97. Og sådan ser den altså ud. Billeder har vi set nok af, video har der også været en masse af, men det er altså nu vores testeksemplar, som landede tidligere på ugen, rettere sagt i mandags allerede. Til den her lille videoindslag har vi valgt at lægge et klip over på N97, som vi optog for halvanden måneds tid siden med en Nokia 58 Express Music til en festival i, ja, hvor var det egentlig henne, i udkanten af London i forbindelse med Minis 50-årige fødselsdag. Men skulle vi komme i gang og se lidt nærmere på det, hvordan det ser ud. Vi starter med at gå over i menuen, hvis jeg bare kunne trykke rigtigt. Og video og tv. Mine videoer. Der ligger 69. Ja, vi vil gerne se på dem alle sammen. Og jeg vil foreslå, at vi bare lægger ud og ser på det. Ja, det klarer jo egentlig meget godt i betragtning af, når vi tænker på, at det var en 58 Express Music, som optog selve, det er jo selve lydprøven, som man næsten kan gætte sig til. Selve koncerten var jo selvfølgelig om aftenen, hvor det var mørkt, og der lod vi telefon være telefoner og nød koncerten i stedet for. Men det var som sagt lige ganske kort en lille visning af, hvordan videoer vises på Nokia N97.